Ja, wir nehmen ihn live. Live, Freispiel. Oh, Wale. The Pancakes. Let's go before God lube it. Damn, God, I saw us before the vine. Hvor tæt? Lidt under 3 minutter til start. Nej, det bliver grimt. Det bliver hårdt. Det bliver modbydeligt. Vi har Titan's Grove først. Så kommer vi til Forward Climb. Så rammer vi delen med os vulkanen. Ja, vi spiller med så godt vi kan. Og så forsøger vi at... Og indhente felterne efter bakkerne, hvis vi bliver sat. Eller hvad tænker vi? Ja, perfekt. Efter vulkanen, der driller vi, triller vi stille og roligt nedad igen til hen mod Titan's Grove Reverse. Og vi har ikke fået nok i dag, så rammer vi til sidst Reverse Climb. Før vi rammer finish banner efter cirka 70 km race. Og hvis du heller kan mærke, at du ikke kan følge med de andre, så må du gerne sige til, så du kan hjælpe os. Discord er åben. Vi har min bror Morten med, og vi har ja, Torben. Ja, det skal jeg prøve. Som er klar til at give en gas. Se det her. Så er vi ved at være klar. Der er i hvert fald et par rigtig stærke drenge med her. Ej, det er meget stille og roligt. Ej, det skal nok blive fedt. Lad os da håbe, vi kan følge med i dag. 30 sekunder. Kom så. Lad os få et godt resultat. Starter vi dual record. Good luck. Hvad lige over? Vi er bare afsted. Thank you.
Så er vi ligesom i gang. Hvor er den, Tom? Jeg lægger bag til feltet. Nej, det er mig. Så er vi ligesom i gang. We got this shit. Skal jeg komme op til jer? Det kan du ikke. Han kører 6,5, han er forrest. Nå, men så har jeg en god... Jeg er også mere hyggelig med 2,7. Hvad er det, han kører til ham med mig? Så med at gå over og ramme et hjul her. I hvert fald start, der var lidt hårdere, lige at regne med.
Kessel! Jawohl. Atten sekunder for så meget arbejde, mand. Det er vanvittigt. Jeg er fandme langt til målstreg, bare. Men ja, det er fordi. Man bare kunne se. Vi skal over 5 bakker. Så er det ikke godt, men. Han er allerede ved at være flad på det flade. Flad på det flade, ja. Fedt. Ja. Jamen, det er i hvert fald varmt op, det her. Ja. Ja, det er godt, det er godt nok. Jeg bliver mobil, det langt. Ja. Ej, jeg kan godt se, at de er begyndt at hente på os igen nu her. Og I laver ikke en skid. Jeg var ved at blive sat på bakken. Sådan 2-3 stykker der, der bare... Er hun ikke der? Hører ikke der? Nu får vi kommer ind i banken, jeg har kastet mig. Bare døb mig op. Ej, jeg tror, jeg som siger, lad os lige få luft. Jeg prøver at hente os med det tempo der på det plade. Vil jeg falde lidt tilbage nu her, de er 5 sekunder efter. De laver ikke en skid. Okay, jeg er ud af. Jeg kan ikke komme ind med sådan en anden, der ligger med 5 i feltet på flad vej. Selvom der ikke er noget at køre efter. Han får lige et wide over ham. Yes, det er den godt. Jeg får det, Kasper. Yes, jeg får det, Mathias. Jeg får det. Klaus.
Det bliver en lang, lang aften. En lang, hård aften, det er. Bakkekørsel her, det er ikke mig. Det er okay, hvad? I snit her, så starter med hjem. Ja, okay. I hvert fald det højere, hvis vi er langt ned i feltet. Kommer feltet bullerne. Lad os se meterantallet dernede. Kommer om lidt, vi skal til at køre opad. Meget snart, der kommer den over. Men jeg er 47 stillet op her i A-rækken i aften. Fusion Winter Cup. Cirka 70 km i dag. Ja, der er 5. 4 lidt mindre. Og 1 lang. Jeg håber ikke, de kører den for hårdt nu her til at starte med. Ej, jeg ryger allerede, hvis de presser på, så farvel og tak. Se oppe i højre hjørne, den stiger 3% nu. Det bliver så meget. Det er sådan ligesom en forsmag på, hvad der kommer. Vi må ligge her lidt fremme, og så bare lade så fire lidt ned igennem det hele. Det er stadig kun den der forsmag. Og tempoet behøver ikke at blive kørt op. Det gør det slet ikke.
Det er sjovt med den her rullende fornemmelse. Med den her kickerbike. Med climb slået til. Det virker den godt. Jesus! Her er folk, Mathias. Her vil du op på lidt med. Meget vil bare du komme hjem og prøve. Det er jo med at lægge i læ her. Kom så, kom så! Det er lidt at køre op på stigningen. Nu rammer vi stigningen her. Nu så over til højre, pas på. Og lang hals til venstre. Godt, vi har overskud. Så far, så godt. Der er heller ikke nogen, der har lukket op for godt i posen nu i hvert fald. Man kan se gruppen. Man kan også se tallene ude til højre. Prøv at match dem lidt. Motionshold, vi er i blå. Hvor hooligan, tror jeg. Baby, take me.
Jeg er lige med her. Yes, sir. Hvad for uha. Jeg kom med. Så er 120 værdig snit. Indtil videre. Yes, sir. Tak for det, Frederik. Nu bevæger vi os mod forward climb. En lille satan, som godt kan gøre meget ondt. Når vi kører de her løb her. Der er selvfølgelig nogle rytter, man har ekstra fokus på. Dem vil man bare slå. Jeg plejer ikke rimelig at kæmpe med Danny Swift Riders. De der med røde trøjer med hvide striber nedover. Sådan. Ja, det er sjovt der med, at folk ikke lige er helt klar, eller sidder og stopper rundt på telefonen eller et eller andet. Og hvis man først bliver sat, så skal der en kraftpræstation til lige at komme tilbage igen og forlod hullet. Og det gør ondt. Men jeg er lige nu bare med at spille med. Samler lige luft til forward climb her. Så det er, at man skal prøve noget sjov inden vulkanen, for der kommer man nok ikke mere alligevel. Man har en gang. I slutningen op til finish deroppe på toppen, der var jeg lige lidt presset, men ikke sådan, at jeg ikke kunne. Jeg havde egentlig samme følelse med, at det var meget jævnt tempo, uden at gå for dybt. Ja. Og der er lige det sidste, hvor der var helt op. Men jeg tænker forward climb her, prøv så man kommer med op over. Og så prøve et eller andet efterfølgende, fordi vulkanen kommer ikke med alligevel, Frederik. Men vi har jo status efter forward climb, så. Ja, nemlig. Og så er der lige med ud, hvis vi dropper. Forward climb gælder også bare. Det er godt i starten. Det er på anden række. Tredje række. Og så giver den bare
med gas, og så lige så lidt, lidt ned. Og sørg for lige at komme med over, hvor det er målet. Man ved aldrig. Ja, Torben. Jeg er ved at være varm nu. Det er nok sådan lidt af 10 minutter på det, hva'? Jeg tror, at modstanderen begynder at ryste i bukserne. Ja, vi har ikke fået smidt ham endnu. Det kan godt være, at et par stykker allerede har skidt i bukser. Okay, jeg er ikke bare en kære, som han har taget at komme over. Hvad sagde du, Tom? Altså, jeg skal bare stille og roligt med over at komme her næste gang, så ser vi, hvad der sker. Det er nemt, hvad jeg håber også, at den bliver stille og roligt, men jeg tvivler. Jeg tror først, folk de gider op på vulkanen. Jamen, de kører ikke op over med 5 alligevel. 4,5. Kom så. Jeg er ikke engang, hvor mange vi er tilbage her. Ret stor felt stadigvæk. Ikke mange, vi har fået smidt. Hvad er jeg her tilbage? 41. position. Fuck, den kommer hurtigt, mand. Vi er stadigvæk 41 i den gruppe her. Kommer. Prøver at climb lige om lidt. Vej til venstre, og så snur vejen ellers bare op. Og det her efter broen, når den drejer til højre, der skal vi ikke sidde for langt tilbage. Vi vil så heller ikke have fronten, men det er da ikke helt tilbage.
i luft. Eller har det behageligt, far? Nu stopper jeg igen. Jeg har ikke de der fodboldknæl. Hvor langt er det, så du kan? Jeg synes, vulkanen kommer med kilometer 31 eller 32. Ja. Det var to stigninger. Gennemført. 2 ud af 5. Det er sådan, at de her stigninger, dem skal vi tage modsat vej op, når vi har været over vulkanen. Der er stigningerne lidt længere. I hvert fald den her, vi lige kom over her. I kan se, nedkørslen er noget længere end den opkørslen. Hvorimod den første, vi kørte stigning. Den er så lidt kortere. Stadig en stor gruppe, jeg tror der røg. Der røg nok lige en hænge eller to. Efter vulkanen skal vi lige hamre en gel ned. Bare lige for at få lidt ekstra sukker til musklerne. Jeg er stadigvæk lidt under 45 km her i aften. Det er et langt løb. Det er med at bruge musklerne rigtig fornuftigt og vælge, hvornår du sparer dig lidt. Ja, lige nu sparer vi os rigtig godt. Vi ligger bagefter, og vi har haft en dejlig nedkørsel. Det er derfor, jeg har lyst til at sige noget. Lad os se her. Jeg er pulsen ret langt nede. Hvis vi skal prøve noget, så kan vi gøre det hernede. Vi kommer ned i landsbyen hernede. Ja. Ned på brostenen i sving. Jeg tror, vi kørte til højre.
Oh, Dom, vor den! Nej, Emil. Det er fandme stærkt, Tom. Ej, yes. Han er klar. Han har ramt mig i andre. Stærk og voksen. Kom så, Torben. Smadre den vulkan. Ja. Stærk Torben og stærk Morten der.
Så går du opad. 4 km. Jeg kan ikke lige tænke mig, når de overhaler og tager Vi er med hjemme mod hen. Hold da, hvad er det godt med luft nu? Hold da! Yeah.
Kaste håndklædet ind. Ja. Race over. Workout. Workout started. Her er lige det sidste. Okay, hej, Mike. Good to know. Ja. Ja. Det er på en gen ned, der er brug for. Hvad så, Torben? Vi går det. Hvad går du foran? Jeg blev hentet på Torben. Jeg fældet med de to første. Jeg har stort set fældet. Jeg ligger sidst i fældet, nu er jeg på nummer 18. Det er med de vat, du trådte derude, bare lige landevej, det var ved at være fuldstændig. Ja, benene væk under os. Men stærkt, hvor kæft, det er stærkt kørt.
så vi holde på også. Ja, det var lige min fejl, jeg kørte SS til venstre. Vores mål er vel dem foran os, men det er 19 sekunder foran. Vi holder bare gruppen i gang her. Altså, vi ikke kan hente dem, ikke hjem? Ja, jo, vi kan. Prøv at se, at vi kan hente dem foran, lad os stille roligt. Se, om vi kan få alle med til at byde lidt ind. Der er bare i luften nu, kan jeg her. Nedad. Jeg skal til at knokle, når det går lige ud igen. Prøv at se, om vi kan hente dem der 20 sekunder foran os. Prøv lige til at kræve lidt. Men det er som om de to, vi kører sammen med her, de gider at give lidt også. Det var en foran til. Ja, vi får to her QST med ned til os, så vi har tre med os. Vi kan jo godt til for at hente de andre. Ja. Jeg vil lige at køre. Det må man komme med næste gruppe foran. Der er to sekunder foran. Ja, jeg ligger bare lidt træt endnu. Morgen, han ligger og snakker lidt nu her.
Åh, jeg bliver mør, mand. Åh, jeg mør, mand. Ja. Ej, ingen hjælp at hente de to. Åh, de hotdogs, de vil jeg komme op igen. Ja, det er også virkelig. Nej, det har været fedt løb. Stærk ej, Torben. Jeg håber, du kan få med til slut. Kom her. Jeg er udbrudt. Jeg kan ikke rigtig lukke de der 15 sekunder, der er til.
Det er i hvert fald lige over bakken her. Nu må vi se, hvordan det ser ud. Træk luft, Kasper. Træk luft. Rammer vi 4 stigning nu her. Det er vel. Der er stadig 24 sekunder op. Og vi har mistet cirka 6-7 sekunder på det første stykke her.
Man, der var 18 kilometer. Jeg har ikke meget stærke føringer, Svamund. Nej. Vi gør, vi giver, når vi Jeg sidder sammen med frontgruppen. Skal vi over reverse komme også? Ja, den kommer ved cirka 62 km kørt. Det er frustrerende, at jeg kunne se den der lige foran os.
Og bare man havde luft til det. Og bare banker afsted med 5 på et eller andet her. Og så lukker det hul.
Oh yeah, I'm dead. Oh, yeah. Nothing left in the tank. Yeah, he's mad. But we have Sterling. The worst time to come om lidt. Oj. Vi har bare ligget og jagtet her. Jeg ved ikke, hvor lang tid. Frustrerende, man har ikke mere end de der 20 sekunder, og man kan bare ikke lukke det hul. Ja. Jeg kan ikke være hjem. Nej, jeg kan ikke. Lad os bare komme hederligt over bakken, så vi kan se med de to der, hvad vi gør med dem. Hvad er det? Ja, vi har kun to, der gider lave noget i gruppe her. Men sådan er cykling. Også en gang. Vi ser kommen derovre bagved. Hvad er det med på 8 sekunder? Jeg har smidt mange sekunder nu til dem. De ved, at jeg ikke vil lave noget med jer. Udbrudt to gange i dag. Helt i starten, og så kørte vi også lige inden vulkanen. Der er 8 km tilbage. Uh.
Lad os se, om vi kunne slå de her køge sportsterapi. Fordi vi vidste, at vi kunne ikke komme med heroppe over alligevel. Prøv at lade sådan noget lignende. Det var ret tolpe. Ikke det smarteste. Så Torben kommer med herover. Check. Det er træning. God træning for ham. Han kan ikke lade være. Jeg håber, vi kan banke dem her i en sprint. Du er lige deroppe mig, Rune. Sidste 5 km. Kom så op, motion. Kom så op foran.
Lad os nå dem i hammer på dig. For meget nu her. Nu har jeg ikke en super spurt. Hvor langt udenfra skal jeg prøve? Du er nærmest 1,5-2 kilometer. Og så er det sgu da nu. Ja, det er bare fordi, når de først begynder at spurte, så henter de eddergodine hurtigt. Jeg tror også, jeg er i tempo på. Jeg ved ikke helt hvad. Tolpe, han siger, at vi skal angribe lidt på skift, men jeg tænker, hold til lige derovre. I og med, at der ikke er så meget luft tilbage overhovedet. Ja. Jeg tænker bare, med 2 kilometer, bare give den omkring de der 4, der gider folk ikke så alligevel. 4,1. Ja, jeg tror, at de holder sig 3 meter, så de spurgte dem. Og så den har nu i hvert fald. Super godt kørt. Ifølge tallene, Solbøl, så er jeg også den bedste af de her 4, der ligger her. Men ham der fra Køge, sportsterapi, han er lige under kun. Der er simpelthen ikke noget med i benene. Overhovedet. Så... ja. Vi har også de blå farver. Lidt ligesom... hvad det hedder. Med Mørko. Cavendish. Det er Kønig Quickstep. Det er os. Jeg skulle bare lige have haft den grønne sprintertrøje, som han har. Ej, men pulsen er kommet ned igen. Nu har vi da fået luft. Jeg synes heller ikke, vi kørte jo heller ikke stigningen særlig hårdt. Ja, det sidste, jamen, vi kan ikke nå op, vi kunne ikke blive hentet, så... kom så, kan jeg have det. Kom op. Vi bare lige have Morten til at smide op på cirka de der 4,1. Nu her. Og her er hans hjul her.
1,5. Jeg gider ikke, at der kommer et andet hul. Sådan. Jeg ved godt, jeg siger imod en topsprinter. Arving modstand. Jeg turde ikke. Du må forfalde din folk, Torbjørn. Hænge, du må se det her. Der er noget galt. Der er noget galt. Det var et dejligt løb. Vi var ude og få lidt luft på snuden på gange og dalen med hård træning. Det var rigtig lang tid, vi lå egentlig bare og kørte og kørte og kørte. Jamen for fanden da, hvem gider udenfor i det her vejr? Tak for det. Søster. Ja, det giver ingen mening at cykle udenfor, når du har muligheden for at være indenfor. Ej, det var da helt tåle. Kunne du altid have fået lov til? Det er jo ikke mere åndssvagt, end da vi har angrebet før vulkanen. Ej, jeg synes da godt, han kunne have fået lov til at få et jul i dag, hvis det var. Hvem er det, du snakker med, Morten?
bare Torben, han skriver på, på Twitch, eller YouTube, kan det. Åh, okay, ja. Han skriver bare, han har været 3 timer ude i regnvejr i dag. Ej, det er da for dumt. Jeg havde lige, det var lige det, vi sagde. Det er helt håbløst. Men med mindre, at han skulle lidt væk hjemmefra, det kan jo så være en undskyldning. Jo, jo. Og så sidder han og siger, at vores tv-udbrud, det var håbløst. Jeg synes nu, 3 timer i regnvejr, det tangerer i hvert fald lige lidt over det. Ja, vi træner jo bare. Det er det. Nå, men jeg kom da okay med igennem spurten, synes jeg selv. Er du fik en 8. plads eller sådan noget? Ja, ja. Jeg prøvede at holde det ruse til jul. Det var fandme svært. Der var ikke en eneste, der gad at køre spurten ned i vores lille gruppe. Der var heller ikke mange, der var ret meget for det heroppe. Tom, hvor mange point har du egentlig skrabet sammen i B-rækken udenfor? 0. Det første B-løb, der stod jeg på inden sidste omgang. Eller... Og jeg ved ikke, fik du det hele med der? Ja, du stod af, sagde du. Jeg stod af på sidste omgang i det første løb. Det var så godt nok søndagen efter, jeg havde kørt om lørdagen også, så der var fuldstændig smadret. Så det var den første undskyldning. Det er bare Tolpe, han spørger, om du ikke skal op og køre af det derfor. Jo, det kommer til sommer fra. Ej, så er det jo. Det kan være, vi skal køre fra ham i Ben Pedersen-koppen op af. Ej, det nøjes nok bare med at lægge på hjul, tror jeg. Maja Morten, vi kan lægge på hjul af dig, Torben. Det skal I være velkommen til. Jeg har jo sagt, at jeg skulle rykke op i jer, i stedet for at hjule rundt i bagen. Ja, det har du jo sagt. Der bliver sådan en wake-up call, ligesom når man går fra Swift B-rækken op i A, hvor man bliver fuldstændig savet over de første mange gange. Ja, fuldstændig. Uha, den var hård af. Ja, vi laver bare samme start, som vi lærte en shift her de sidste par gange. Fuld smadret ud af boksen, og så kører vi selv til mål. Ja, det er jo godt nok. Det er altså en god taktik. Hovedet under armen, det er de første 5-10 kilometer. Ja, jeg synes, det var fedt. Ja, du skulle have været med. Du sagde, du var med jo. Nej, det tror jeg ikke, han var. Ja, far, jeg tror, jeg skal til at køre nogle sådan... At jeg kører næsten alle dage. Jeg plejer at køre løb her tirsdag, torsdag og lørdag. Så skal jeg bare til at køre nogle... Zone 1-2. Inden mandag. Mandag, onsdag og fredag. Lad mig lige smide, hvad hedder det, en stjerne til Børkops cykler.
Det var fandme fedt, de lige sparer mig for et par tusind kroner. Jeg havde købt kickerbike for 12 dage siden. Og ser jeg, at de har Black Friday kampagne på kickerbiken. Skriver jeg til dem. Jeg synes det er øv. Jeg har købt cyklen for 10-12 dage siden. Og nu ser jeg, at de har sådan et flot tilbud. Øv, øv. Så skriver de tilbage. Det pris matcher vi selvfølgelig. Vi refunderer lige det beløb, der var ekstra. Kasper, skal vi køre Soffer Day på lørdag som opvarmning til søndag? Jeg overvejer det i hvert fald. Jeg skal bare have udstyret børnene med en iPad, og så håbe på, at de ikke kommer ud og spørger om et eller andet. Jeg bare har en masse kinderrikkel liggende ude ved siden af cyklen, og bare kan stikke dem. Nej, så kommer de sgu da rendende hele tiden. De er sgu da væk i løbet af 2 sekunder, så har de sgu da også dem selv. Ej, jeg overvejer, Tom. Men jeg kan ikke forestille mig, at det bliver noget af en workout, vi har søndag der. Så hvis der er 300 tilmeldinger, og jeg kan huske sidst, vi kørte sådan løb, og der var så mange med, ikke? Og det var slet ikke til at... Ja. Der skal man køre ligesom I gjorde i dag. Fuld sprald, ja. Og så bare håbe på, at man kommer med front. De første 10-20 minutter ligger man bare med 7 watt per kilo, bare for at komme med. Ja. Hey, Søren, jeg fik lige vulkanen, tror jeg, den her, mand. Hvordan ser den der godt ud? Hold da, mand. Nå, kørte du den også på 6 minutter? Ej, jeg tror, jeg var nede omkring de der 4,5, sådan cirka. Og derfor, jeg har trøjen, Torben. Nå, okay. Hov, nu mistede jeg den igen. Det er helt med hurtigt. Nå. Jeg lukker ned for streamen i dag. Men som sagt, vi er tilbage igen. Torsdag, tænker jeg, eller hedder lørdag, sorry. Saturday, we'll be back for more racing, I think. Danish Bike Rider, Soffer Day. Tak fordi I så med. Tak fordi I var med derude. Husk at like. Her på Twitch, YouTube, Facebook. Og selvfølgelig også Companion-appen. Fornøjelse, som altid, og mega hårdt.